Ho, ho, ho. Glædelig jul og velkommen tilbage i min Crusader Kings 3 julekalender her. I dag er den 16. december, og vi starter, hvor vi slap sidst, hvor vi er i krig med de her vikinge, og prøver at slå dem tilbage. Vi skal køre den ret safe over, så jeg prøver ikke at, at presse for meget frem her. Vi kan faktisk måske fange nogen her, hvis vi er hurtige. Desværre, så tror jeg desværre, at de når at trække sig her. Så det er ikke helt godt. Men ja, vi skal have overtaget nogle af de her områder, de har taget tilbage. Vi har heldigvis det, at vi har War Target lige nu. Så det er altså, det er sådan set ret godt. En anden ting, vi lige skal gøre, det er, at vi skal call in hunt, fordi vi har pænt meget stress. Så nu er vi ikke længere overvældet by stress. Det er jo meget godt. Men vi skal passe på, fordi at et af problemerne har været også tidligere, at vi... at de ligesom overmandede os, så vi skal passe virkelig på, eller det har det været i tidligere kampe, at vi har undervurderet, hvor hurtigt vores fjenders stacks de kunne samle, og vi så ikke selv kunne nå at få vores reinforcements ind. Så det er det, vi skal altså prøve at se, om vi kan undgå i den her krig, og prøve, at det ikke sker. Så jeg vil virkelig prøve at holde mine tropper så samlet som muligt, og håbe på det bedste. Vi er også ved at løbe tør for supplies, så vi bliver virkelig nødt til at stå og få lidt supplies, for vi rykker for aggressivt frem. You would think a creature from it, perhaps a god disguised as an animal in animal form. It was the largest hart I've ever seen. Even after the beast was wounded in the chase, lasted half a day. It's still an imposing sight, lying dead before me. Ayasuka is just as awestruck. I've never seen such a thing, my lord. Så kan vi få, ja, vi skal bare have, den skal se, hvis det godt ud i vores hall. Sådan, ja. Okay, så nu har vi nogle tropper her. Grunden til, at det er en god idé at stå i de her positioner, det er, at det er mountain. Så hvis de angriber os her, så får vi defensive mountain bonus, og det er så meget godt. The hunt is drawing to an end. We mount our horses to leave the tiger behind and prepare the harder game for the journey back. In spite of our difficulties along the way, the hunt went really well. Det er godt. Og det vigtigste med det var, at vi fik det her stress level ned. Så lige nu skulle de her gerne stå og få lidt supplies. Det gør dem her ikke, fordi vores allierede er hernede. Vi har håbet på det bedste. Og her der står vi bare og mister helt vildt meget supplies. Også fordi vi ikke får, eller hvis vi ikke har nogen supplies, så tager vi attrition. Her holder vi heldigvis op med at have attrition nu. Så det er meget godt. Lad os straks få en masse supplies. Og håbe på det bedste her. Ja, så jeg tror lige, vi sætter den op på her, for vi står bare og venter. Kom så. Jeg havde egentlig tænkt på, Novigrad herovre ser ret store ud. Jeg tror faktisk, måske vi har nogle familiemedlemmer, der vil kunne give os en alliance med dem. Måske min niece her. Det vil faktisk kunne give en alliance, åbenbart. Men det vil hun ikke acceptere. Men hvis vi begynder at sway ham, så han bliver glad for os. Det kan vi prøve. Det er jo meget heldigt, at han havde mistet sin kone, faktisk. Childbirth, okay. Fordi det vil give os en chance for måske at få en fra vores dynasti op der. Lad os lige se her. Vi er for meget minus i supplies lige nu, men vi kunne angribe den her der. Så vi bare håber, vores allierede joiner. Oh nej. Northern Men Army Conquest for Duchy of Estonia. Det bliver vi næsten nødt til at kæmpe. Call allies into war. Duchy of den her. Northern Army. House member. Det er ham her. Han har ikke så mange mænd, men alt hvad vi kan kalde ind er vigtigt her. Så lige nu ser det ud som om vi kan vinde det her slag heroppe. Så vi bare håber deres... Jeg er faktisk nervøs for, at kan vi nå at stoppe det? Nej, det kan vi ikke. Dammit. Jeg er nervøs for, at de når at sende de her tropper derop faktisk. Så det er ikke så godt det her. Nej. Okay, det står til at vi kan vinde det. Det er ikke vores bedste commander, der er i den her. Lad os lige få vores bedste commander i den. Hvor er vores bedste commander? Der. Så her sætter vi lige nephew ind. Sådan der. We'll banish those invaders as we always done. Okay, så nu tror jeg, at vores bedste commander, det er ham, der rører på dem her. Det må vi håbe i hvert fald. For hvis det ikke er, så er vi på skideren. De defender i mountains, og det er ikke godt.
at defender River Crossing. Men det ser ikke ud som om de sender deres tropper op. Det kan stadig godt nå. Kom så. Alle sammen der ind, mand. Kom nu. Ja, vi når at vinde den første slag, hvilket er virkelig vigtigt. Fordi altså, hvis de kommer op med flere tropper, så er det også der defensiv her. Vi kan ikke få en ny her, vi tager den her firm hand. Okay, så det er jo godt. Victory i det første slag her. Okay, the lure of language. Ruling the multicultural yaldom of Yuleon comes with its own set of challenges. Foreign subjects often feel alienated when they cannot speak their native tongue in court, breeding resentment. My nephew Chieftain Sulma suggests that I should set Matu, suggests that I should significantly improve my relation with Bayaman subjects by learning to speak their language alongside my own. Okay, jeg er lige meget hvad jeg vil, og så får jeg bare... Hire tutor to instruct me. Time to hit the books. Okay, vi kører bare den her. Så det er ikke så godt det her, men vi har ikke lige tid til at tage os af det lige nu. Okay, så de ser ikke ud som om de angriber, så vi fik lov at tage den her kamp ret fint. Og det var en rigtig god KD vi havde her. Så det er jo ret nice. Jeg ved ikke om vi kan få en overgrot. Måske vil han blive gift med min niece nu. Nej. Det er fordi jeg har for mange eksisterende alliancer, desværre. Okay. Så her vi har vi vores hær her. Jeg tror vi splitter den en half. Og så splitter den en half igen. Så klikker vi på en af de andre halves. Den kan gå herover og overtage. Og så hvad hedder det... Prøver vi at gøre sådan her. Okay, så hvem går det over nu? Ja, de der. Og så skal vi jo lige... Ja, jeg vil gerne holde det her bjergpas, så hvis... Jeg tror også, at Skoge kommer ind, der han kan få lov at stå i det. Hvis han... Hvis... Jeg ved ikke, hvor han er henne. Der. Han skal bare blive stående her. Og så skal vi prøve at se, om vi kan overtage... Vagar heroppe. Og så skal vi... Ja, på en eller anden måde ned og have nakket dem her. Det kan også være, at vi har nok tropper lige nu. Jeg ved ikke, hvor lang tid vil det tage. 6 måneder, vi prøver at tage det her. De tager total attrition lige nu, så... Og de her to kunne blive gift. Det er nice. Nico Jule, ham vil jeg være leder af her. Eller tutor for. Og så måske på tide at holde en feast her. Fordi det giver os mindre stress, og vi har brug for mindre stress lige nu. A cherry gathering. Så vi holder fest, mens hvad hedder det, mens der var total krig i landet, og vi er under angreb fra alle sider. Kongen, han sidder derhjemme og holder fest. Han holder en julefest, fordi det er jo i juleånden, han er i gang med at skabe her. Det er myten om julemanden. Og King Nick Julgul, han var jo en af de julemandens saints på en eller anden måde. Dem har, ham har alle jo hørt om. Det ved vi jo alle sammen godt. The guests are gathered in a great hall, lords of lady from the near and far reaches of the realm. The mood is bright, and spirits are high, and the feast begins. Welcome, friends. Det gode er, at det er også for vores, vores, hvad hedder det, undersolder til at bedre kunne lide os. Alle dem, der joiner festen, hvis vi kigger her i julestedet, så kan vi se, hvem der joinede. Jamen, de, og vi har også inviteret ham fra Novogrod der. Nice. Men han gad ikke at komme. Men alle dem, der kommer her, de vil få plus, hvad hedder det, de vil bedre kunne lide os. The great table seating the upper nobility on, its, on the dais, hvad det betyder, gave a loud crack. And a moment later it gave under the weight of food and glided, gilded decorations. Så bordet, det store bord, hele noblen, alle nobelmændene sad ved, det gik i stykker. As my most distinguished guest and I had to be fitted in among the lower nobility, I ended up close to my marshal, High Chieftain Mala and Chieftain Oki. Chieftain Oki displays grace and humanity among his lessers. Okay, so Chieftain Oki var god. Mala and I ended up talking all evening and agreed it should not be the last time we feasted and laughed in each other's company. What a night. Så fik vi en ven. Det er perfekt. Venner er sindssygt gode at have. De kan hjælpe en på rigtig, rigtig mange måder.
feast a friendship. As my guests leave, they seem to depart in good spirits. I'm also relieved to see that High Chief Jasmala does not depart without saying farewell. We both know we will be seeing each other again soon. What a woman. Every guest tension. Okay, så det er altså ret godt med de her feastes. Vi skal bare lige hurtigt have overtaget det område herover, og så det bliver perfekt. My daughter. Oh, Christina. You've been so brave, so strong. Words cannot describe my love for you. And we have a perfect little daughter. Hun skal hedde... Hvad skal hun hedde? Lys. Julelys. Ja. Yeah. Lys. Smukt. Meget, meget, meget smukt. Nej. Mental break. Too busy. By Raku. Petitions from the realm have been queuing up lately. This work feels endless. Yet another step forward. Evidence. Eventually a distressed merchant of some kind. A distressed merchant of some kind. Jamen, så der er for mange, petitioners, folk der skal komme og spørge mig om alt muligt omkring riget, hvordan det bliver styret. You think you can wendle a royal shrimp out of me, Bertra? I'm a king. Det her betyder sådan, det er dem der salgsmænd, forretningsmænd og sådan noget. The merchant gasps at me, blinking rapidly in shock. Was it something I said, spørger han. Maybe a new cloak would feel make me feel better. Vi køber også en ny cloak. Endnu en cloak, det var vist også det vi gjorde sidst. Det er ikke så godt, vi bare står og tager attrition lige her lige nu. Det kan godt, at vi skal sende ham ned og prøve at få fat i nogle supplies. Og så tror jeg snart, det er på tide, at vi rykker ned mod dem faktisk, fordi at begynder at ligne noget af det her. Vi står bare og tager så pokkers meget attrition lige meget, hvor vi er. Og hver gang det bliver vinter, så får vi bare harsh vinter her. Nej, det er bare normalt det her. Okay. Måske skal vi bare gå herned af nu. Med alt, hvad vi har. Og så prøve at se, om vi kan fange dem. De er ikke ved at tage Nui Naumadal. Nej. Lad os se. De her kan blive gift. Excellent. Prøv at lade vente. Vi pauser lige. Hvem har med Novogort her? Arrange marriage. Vi havde jo vores niece. Det vil han ikke. Hvad med vores nye datter? Lys. Det vil han heller ikke. Men vi har mistet vores spymaster. Det er også lidt vigtigt at have en god spymaster her. En der godt kan lide os. Vi har en sindssygt god her, der kunne være Chancellor. Bum. Og så har vi ham her, der kunne være der. Perfekt. Men han vil ikke blive gift med hende her, desværre. Hun er hvidt hår, ligesom os. Perfekto. De ser ud som om, de er ved at trække sig. Jeg ved ikke, om vi kan nå at fange dem hernede. Vi har i hvert fald tænkt os at prøve. På dem! Ham her er vores bedste commander. Det er ikke ham. Det er ikke ham, det er ikke ham, det er ikke ham. Det er ham, der er helt herovre. Men vi har nogle tropper her, der slet ikke har nogen supplies. Som nok ikke er dem, der skal rykke ind først. Dem her, de kan rykke ind først. Okay, jeg ved ikke, hvad fanden vi gør lige nu. Det forlignede jeg igen. Vi mangler bare supplies. Pause her. Pause. Okay, fordi at ham her, vi skal... Det sætter vi lige os på, og så fjerner vi ham her. Bum. Og så her, så sætter vi vores bedste commander ind. Han rider hen for at være klar til slaget. Og I skal derover. Og I skal derover. Og det kan bare ikke gå hurtigt nok, mand. Okay, de trækker sig sgu. Kom så. Det er meget vigtigt, at vi... hvorfor er det mig, der er der? Det var ikke det, der var meningen. Så er den forkert her, jeg har sat i. Nå. Det giver måske noget prestige til os. Det var bare ikke lige det, vi havde brug for det her. Vi får heldigvis alle, folk
altså, hvad hedder det, reinforcements hele tiden, så det er altid noget her. De nu er de nede og prøver at siege war target, det skal vi lige stoppe dem i. Ham her kan løbe ned og gøre det, vores bedste commander. Og så videre med dem her. Jeg forstår ikke, hvor vores herre er hen. Vi har to herre, ham der er væk. Jeg håber, han får supplies om her nu. Det gør han rent faktisk, så det er altid noget. Meget vigtigt, at vi kommer ned og slutter det her ISG. Og det kan bare ikke gå hurtigt nok. Og efter vi har gjort det, så skal vi have nakket den her pokkers nordmand så her. Vores datter der, vi havde jo fået en ny datter, Fein Spaus. 2000 mand her fra Hjaldum of Livonia. Let's do this. Hjælp os. I alle vores krige, tak. Det er meget vigtigt. Okay, excellent. Det ser ud som om de når at overtage området der, så det er ikke så godt. Så ved du hvad, lad os bare gå ned igennem her, og så må vi håbe hele deres death stack, den ikke er på vej. Det ser ud til, at deres death stack er på vej. Så måske skal vi lige vente her. Få nogle supplies. Som sædvanligt er det supplies, vi mister. Eller mangler. Okay, vi kan godt rykke. Vi prøver at rykke op. Vi laver et gamble. Pres hurtigt dernedad. Jeg håber, vi får supplies her. Det gør vi overhovedet ikke, fordi der er bare ingen supplies i det her område. Så det er noget værre bullergøj, det her. Greetings. I would be delighted if your son and heir, Nico, could visit my court in Rønne and meet his peer, Rønne. Nå, det er nede. Vi er jo Bornholm. Det er sgu da rigtigt. I hope he'll attend and I would miss him a lot if he didn't. Of course he will be there. Fedt. Og hvad med Frost? Vil hun også gerne se? Okay. Kom så. Det kan ikke gå for hurtigt det her. Får vi den forsmæssende ned? Okay. Det er fint. Hvis vi kan stå her og få lidt supplies, så vil det være perfekt. Hernede har vi vores gode commander, så det er okay. Split op. Så vi kan få nogle supplies. Og lad det nu gå hurtigt, for fanden. Øj, perfekt. Sådan der. De kan lige gå sådan der. Så er det sgu på tide, at vi begynder at se, om vi kan få fanget dem. Altså, loyalty og fear. As their king, my vassal owe them. Owe me their alliance. My word is law. But how much obedience without devotion worth? In times of crisis, a show response or half-hearted effort can lead to disaster. Can I afford such a risk? Generous leech. Lad os få vores visaler til at kunne lide os. Vi har simpelthen ikke brug for et oprør lige nu. Kan ikke lade være med at tænke, at vi har brug for at rykke herop. Oh god, det er et gamble uden lige det her. Vi har ikke vores tropper tæt på. Kom så. Defending in mountains, det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Kom så. Kom nu. Flere folk ind. Kom så. Yes. Det er vores gode commander heldigvis. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Jeg er lige glad med den skandale. Jeg vil bare se, om det her slag kan blive vundet, mand. Hvorfor hjælper de os ikke? Det håber jeg, hvem de gør. Okay, greetings, man. Our integration efforts in the High Chiefdom of Kalera is going very well. In fact, we might be able to impose the taxation praxis of the Kingdom of Yulon on a limited scale. Make it so. Kom nu! Okay, og nu kom de med en lille hær mere her. Der sker godt nok meget. Det er jo farten, der kommer op her. Det er med tæt på, det der slag var tabt. Bum.
Toyon Guard, once precise per night. Perfect. Hvorfor døde? Hvem døde? Siege of Provenes. Det er, hvem siger mig herover? Det forstår det ikke. Ja. Her har vi en anden, der gør det. 25 år, så er det en del af vores rige der. Så det er jo altid noget. Lad os få siget det her sted. Hvordan står det? En forestilling, mans. Sådan. Okay, så skal vi bare lige ned og banke den der Northern Man Army hernede. Spørgsmålet er, om vi lige skal gå igennem vores eget rige for at få nogle supplies. Lad os lige gå herover for supplies og reinforcements. Vi kan ikke kalde flere ind i det, desværre. Så vi må bare se på den lyse side her. Men det er helt tydeligt, at Nick Julgu her, han sidder bare derhjemme. Til en af hans fantastiske julefester. Det er jeg i hvert fald sikker på. Sådan her. Havde vi egentlig ikke her. Raise all here. Kan vi sætte nogle flere derovre? Det er måske ikke så mange mænd, eller hvad? 5 mand. A woman are worthy of doubt. During our recent visit, High Chief Yuli spoke at length about his wife, High Chief Mala. I'm unsure if it was the intention, but listening to Yuli made me think I've been giving Mala too much credit. Men er hun ikke min ven? Thank you for showing me. No. Jeg har seriøst brug for pokkers supplies. Dernede. Okay. Okay, måske skal vi bare give den gas. Lad os gøre sådan her. På dem. Så er der en hel herrende sted til forbods her. Og så skal vi ned og banke de pokkers vikinger, der tror, at de hele tiden skal invadere Estonia. Det er jo ikke første gang, det her det sker, altså. Det er hele tiden, det handler om Estonien, altså. Vi skulle aldrig have taget det dernede. Jeg skulle have husket, at man skal slå Northern Man Army på hver 10. år, i stedet for hver 5. år. Fordi jeg synes bare, de rammer hver 5. år hver fucking gang. Og det er fucking irriterende. Flåden er på vej i fuld fart her. Vi sejler lige forbi Bornholm. Holder en lille julefest i Bornholm. Arranged marriage. Jeg har en halvsøster. Hold da vent. Vil det kunne give en alliance? Det vil kunne give en alliance med Novogrod. Sådan der. Vi lige se, hvad vi ellers har. Jeg har også en søster. Hvorfor har jeg lige pludselig en søster? Ja. Ja, det kunne give os en alliance med dem her. På med det, mand. Vi skal bare have alle de alliancer, vi kan få, mand. Så pauser vi lige her. Hjælp os. Den ene kan stå og samle supplies her. Heldigvis. Excellent. Er det hele vores her, det der? Nej, vi har den her på vej også. Så nu prøver vi at siege det tilbage, vi skal have her. Og vores modstandere, de er heldigvis i gang med at blive slået ihjel af alle mulige andre herover, hvilket er sådan lidt sjovt. Jeg tror, vi bliver nødt til at rykke herop, for det ligner, de kommer med en hær nu. Men vi kommer i hvert fald med mange tropper.
Hvis vi kan stå her i Trifor par nu og lige og få nogle supplies, så det vil være perfekt. Og nu det herinde, det er faktisk også vores område, så lad os sende ham her herover. Og dem her, de kan stå her. To the incapable king Nyulgu of Yuleon. I have been corresponding with your counselor, High Chief Demilus, and I must say that I have come to see you in your new life. Perhaps you are even someone that I one day would be proud to call my friend. Nå, det er nice. Så min counselor gjorde et eller andet godt der. Det er jo perfekt. Could you please få nogle supplies? Nice. Og ham her kan åbenbart få ekstra mange supplies. Næh, er det bare fordi hans hær er pænt stor? Ja, vi er under supplies. Hvorfor bruger vi supplies lige nu? Er det på grund af, at det er vinter eller hvad? Nå, det er fordi det er vinter. Det er lort. Vi burde da få supplies her, burde vi ikke? Jo. Og fordi det er harsh winter, så så går det langsommere. Og perfekt. Og så skulle vi gå over og begynde at tage den der. Det vil være godt. Det tror jeg, det er det vi gør. Det vil være perfekt då. Det er fedt hvis vi kan vinde over den her nordmænd. Men de er selvfølgelig i gang med at siege en masse landområder herovre ned. Det går nok. Måske skulle vi kigge i julestedet egentlig. Om vi kan opgradere noget her i julestedet. Lad os bygge den her war camp. Den gør vores infantry bedre, skømmelse, night effektivitet og giver lidt flere tropper. Så det er sådan set okay. Uha, nu har vi faktisk forholdsvis god supplies her. Lad os sprede os lidt ud her. Så nu har vi lige besieges der, og så håber vi det bedste. Og så håber vi på, at vi kan få lov at stå her og tage supplies igen. Lige nu mister vi supplies. Perfect. The comfort of a friend. There's few things I enjoy more than High Chief Desmala's company. We spend an evening bothering the servants, needling them about every small mistake and complaining about every detail. Who know that petty acts of torment truly has a way of easing a troubled mind. After a short break, I was once again ready to take on my duties. I'm lucky to have a friend like High Chief Desmala. Ja, og så får vi mindre stress. Perfekt. De der venner, de er sindssygt gode her. Det er altså bare dejligt. Det er de jo så også i virkeligheden, kan man sige. Men det er endnu bedre i Crusader Kings. Venner er gode at have. Det er bare det, der er. Det er simpelthen mantraet i dag. Og det er jo også totalt i juleånden. Altså, det, husk, det handler om at give, ikke? Og vi fik en ven der. Så det er jo perfekt. Og vi har fået en masse allierede hernede. Masser af gode venner. Så det er jo perfekt også. Ja, dem her, de kan gå herned og få supplies. I skal få supplies, tak. Yes. Så skal vi op og smadre dem, mand. Op og smadre Northern Man Army, mand. Jeg hader dem. Jeg hader den mekanik, at de bare kommer væltende hele tiden. De får bare sådan en boost her. Det er heldigvis, så vidt jeg ved, så består den boost her primært af Levi's Special Soldiers. Jeg er ret sikker på, at de Special Soldiers. Ja, de får dem for de nye af, så hvis vi slår dem i et slag eller to, så er det rigtig, rigtig godt. Det er jo, må man jo virkelig sige, at planen er, at vi skal nu, hvor vores bedste commander, han er her. Han skal op forrest, sammen med dem her. Ja, de skal gå derover. Vi skal måske bare samle os i en kæmpe klump og samle vores supplies, det tror jeg er planen. Quick to anchor. I was watching Nico play with other children when Lemiki tried to push him over. Lemiki. En eller anden pige. Soon a brawl had broken out among the children. Så blev han wrathful. Nico gave as good as he got. Fedt. Og lad os se. Player er det ham her. Han er betrothed til hende her. Og lidt ældre. Og som er child and concubine. Men primært har vi gjort det, fordi vi skulle allieres med ham her. Som vi så ikke er allieret med længere. Det er sådan, det er brudt. Lad os gå op og nakke dem, mand.
Nak dem! Og det er også god commander, ja. Det er ham her. Sarda. Det er ham. Han bliver vi simpelthen nødt til at give et eller andet. Han kan få vores mor. Nå, det vil han ikke. På dem! Åh. Oh. Ja, det var et fint slag, det der. Overnak dem, mand. På dem! Og heldigvis har vi masser af supplies lige nu, så vi er ikke undersupplied. Det er pænt perfekt. Lige nu har vi 5.000 mod 5.000, men vi har reinforcements på vej ind, og vi har 60 i favor. Hvad? Hvorfor har vi så god favor lige nu? Defending til combat advantage. UNRWA for en pick and combat advantage. Hvad er det? Noget, der gør, at vi skader mere, eller hvad? Eller er det fordi, han er... vores commander er... Holy Warrior? Det er ikke. Så de får vel også en... Nå, det er jo fint nok, ja. De får i hvert fald... Vi har en del af Chivalry Focus. Sanity of Nature. Og det gør, at vi kan kæmpe ret godt i sådan nogle områder. Perfect, man. Force Demands. Keep disband all. Boom. Det er med nice. Fik vi en masse prisoners ud af det. Fik en... Ham her, som jeg ikke aner, hvem er. Han vil ikke rigtig gøre noget. Vi kan converte ham til vores tro, og så det er det. Så fik vi ham her. Som åbenbart er russisk eller et eller andet. Han vil give os en 50'er for at komme ud. Get out of here! Perfekt. Så det er nice. Og så tænker jeg egentlig også, at vi slutter den her episode her. Vi kom igennem kriserne. Med hjælp fra vores venner. Og fra Chief Dan Sada. Og vores... jeg ved ikke, hvorfor jeg... Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg satte ham her på her. Som pin. Han er åbenbart en pilgrim. Vi skal da også på en pilgrimsrejse. En julepilgrimsrejse. Men ja, vores venner der, vores ven, Marla her, og vores sindssygt gode Chieftain Shala, Sara her, og Chieftain Sara, han skal have en titel mere, det er jeg ret sikker på. Vi bliver nødt til at give ham et eller andet, for det er seriøst ham, der har borget os igennem de her de første borgerkrigene, og så igennem den her angreb fra vikingerne herover fra nordmændene, de norske Norwegians her. Jeg tænkte, der er kommet Norwegians. Vi skal lige cultures. Og Danish og Swedish er kommet. Fedt. Det er sjovt. Og ja. Han hjalp os med det hele. Og med de her Northernmen angreb. Så det er pænt sindssygt. Det er vi sgu glade ved. Men ja, jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne det, så må I meget, meget gerne give den en like. Og så ses vi i morgen til næste episode. Det danske and. Sign off. Ho, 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 ho.